mand. Det var fuldstændig vanvittigt. Sindssygt. Bakket ind også. Hvad lov? Så får vi lige det ekstra energi, er vi enige i. Hallo, Frank. Kom ud i bad. Ej, jeg har sgu ikke svedt, og jeg var også i bad i morges. Min far går heller ikke i bad efter fodbold, så det gider jeg sgu heller ikke. Hvad skal du have til aften? Jeg skal have lidt. Kom nu. Ja.